Vi skal prøve at se lidt nærmere på, hvordan man kan optimere en funktion i Matematica. Med hensyn til optimering, så mener jeg med at tage en funktion. Vi kan lige prøve at skitsere en her. Og så finde ud af, hvor har funktionen den mindst mulige værdi. Det kunne være det her sted. Eller eventuelt, hvor har den største værdi. Det er ikke sådan nogle entydige steder i det her. Men vil gerne kunne tage en vilkårlig funktion. Beskrevet ved f af x, og så vil vi kunne kaste den ind i en funktion til Matematica, som så siger, at den får den mindste værdi på den her plads. Og ja, til det formål, der har vi tre muligheder tilgængelige. Der er minimize, som tager en funktion, og så finder en analytisk løsning til den. Det vil sige, at den prøver at finde den bedst mulige løsning, den kan, og skrive det så præcist som muligt. Det kan godt involvere kvadratrodstegn og mange mærkelige ting. Hvis man bare skal have et tal ud, man kan arbejde med, så er der muligheden for at bruge n-minimize, der hedder, står for numeric minimize, som giver et eller andet kommatal. Et eksempel på, hvad der kan komme ud af minimize til kvadratrod 2, hvor n-minimize så nærmere vil komme ud med et 4,1,4,2 og et par flere decimaler på, hvis man ønsker det. Den sidste løsning, det er find minimum, som også er numerisk, det vil sige, at den også giver tal ud på, altså som kommatal i stil med det her. Og ja, vi kan lige prøve at se nærmere på, hvordan de ting virker hver for sig. Så vi starter lige med at hive Matematica frem, og så tager vi den funktion, vi kommer til at arbejde nærmere med her. Den hedder bare fnc, og er givet ved x i fjerde minus 3, x i anden minus, og så en halv x, sådan der. Vi kan lige starte med at se, hvordan den ser ud. Sådan her. Vi kan se, at den har et lokalt minimum herover og et andet lokalt minima her. Og den ene, den er sådan minus 1,8, og den anden er minus 2,5, eller noget af den stil. Vi kan lige prøve at se, hvad vi kan hive ud af den. Så først så bruger vi minimize. Så skal vi skrive den funktion, vi skal gøre det med, og så hvilken variabel, vi skal minimere med hensyn til. Så smider den et svar ud som det her, og det giver jo ikke rigtig mening for nogen. I hvert fald ikke for mig. Men måske kan man genkende den formel, det bliver sat ind i her, og så har man løsningen, der står herover. En anden mulighed end minimize, det er n-minimize, som ser ud på den her måde. Det er egentlig bare et n sat før. Og så giver programmet en numerisk løsning. Og nu kan jeg straks meget bedre forholde mig til værdierne. Det første, der kommer ud af n-minimize, det er den mindst mulige værdi, funktionen har fået. Den er målt til minus 2,87, og det passer nogenlunde pænt med det her. Der er 1, der er 2 og 3 hernede, og minima ligger her omkring, så minus 2,9, det er cirka der omkring. Og punktet, vi har, eller x-værdien, vi har fundet den her mindste funktionsværdi for, det er x lige med 1,2644, og det er også 1,26, det er cirka her omkring. Så det passer også rimelig pænt. Så har vi endnu en mulighed, når vi ikke kun ser på minimize, men der er også løsning, hvor man kan lede efter et minima. Og det kan være smart, hvis man ønsker at finde et lokalt minima, som det, der ligger herover, eller minimize simpelthen ikke kan finde ud af at finde en løsning. Og for at gøre det, så skal vi bruge den metode, der hedder find minimum. Og den er bygget op på samme måde som de andre. Men den skal have en ekstra information. Den skal have at vide, hvor den skal begynde at lede fra. Så hvis jeg ønsker at finde det minima, der ligger herover, så skal jeg give den en værdi, der ligger
måske omkring minus 1, minus 1,5 eller minus en halv. Og så vil den så prøve at følge funktionen ned til et minima. Det vil være det herovre. Hvis jeg derimod starter den i området herover, så vil den sandsynligvis søge herover og finde det minima. Så vi kan lige starte med at prøve at lade den søge ud fra minus 1 og se, hvad den giver resultater. Og der kan vi så sige, at den finder et minima ved minus 1,2. Så cirka herude, og den når så ned på minus 1,6. Så det er ikke helt lige så lav værdi, som det egentlige minima for hele funktionen. Den kan vi selvfølgelig også prøve at finde. Så skal vi bare vælge et andet sted, vi kan søge ud fra. Og hvis vi søger ud fra punktet 1, så starter vi her, og så skulle vi gerne komme ned og finde bunden af den her. Og det gør vi også her, og vi kan sammenligne værdien, der bliver fundet her. De skulle meget gerne være præcis de samme. Altså værdien, der bliver fundet med find minimum og end minimize, de skulle gerne give samme resultat. Det var en demonstration af de fire metoder, man kan bruge til at finde minima af funktioner. Er man interesseret i at finde maxima, så skriver man bare maximize i stedet for minimize, og så finder man en løsning på det. Det kan vi lige lave et eksempel med, hvor vi finder det lokale maxima, der ligger her. Find maximum hedder den. Det er lige omkring 0. Og så har vi en løsning her. Det hedder, at funktionen lige præcis bliver positiv. 0,02 ved en værdi nær minus 0,1.